Jeg hedder Cecilie. Du sang smukt. Ingen steder. Jeppe! Ja? Undskyld. Jeg hedder Cecilie. Hej, Cecilie. Vil du med på Café Blom? Med dig? Jeg ved godt, det lyder lidt underligt, men jeg føler, jeg kender dig. Eller det vil sige, jeg har hørt dig synge, hvis du forstår. Desværre, men jeg er på vej. Skal vi sige i morgen kl. 19? Hvad? I morgen kl. 19? Super! Så ses vi der. Jeg finder dig på Facebook. Jeg er ikke på Facebook. Men det er alle da. Jeg er ikke alle. Troede du kendte mig? Kan jeg ikke lige få dit nummer? Bare lige hvis der skulle ske noget. Den chance må du tage. Hej.